Vi er begyndt på filmen. Hvor er du henne? Jeg fandt et guldskær. Hvor er du? I can't see you. Are you in there? No, you're not. Eller hvad? Jeg kan ikke se, om det er dig, nej. Jeg kan ikke se, om det er dig, nej. Dig, nej. Okay. Nej, hvor er du henne? Jeg vil ikke sige, at du vil afsløre min identitet. Nej, vi skal ligesom team. Altså, jeg ved ikke lige, hvor jeg er lige nu. Vi skal jo prøve at finde det der supply drop. Ja, det ved jeg. Okay, nej, hvor er du henne? Jeg er oppe i den der by, der vi var i før. Det er hende der, hun skal dø. Altså, det er henne supply drop, eller hvad? Det er der sådan en lysende ting, der lige oppe på kisten. Ved du hvad, jeg kommer nu. Au. Lige spiser noget. Der er nogle støvler til dig. Nej, men jeg har guldsko. Okay. Eller det kommer af på hvilket støvler det er. Og ned. Nej, hvor er du henne? Er det dig, der er lige der? Hey, prøv lige vent. Nej. På et bjerg. Ej. Der var en, der kom og skubbede mig bagfra. Okay. Så går jeg ned og dræber ham. Nej, du røg ned. Gjorde jeg det? Du røg ned. Der var bare en bag ved mig, så hoppede jeg ned. Jeg troede, jeg lige... Men jeg havde ikke liv nok, så... Havde du taget alle kisterne heroppe? Ja. Tog du mine ting? Har du taget mine ting? Nej, jeg skal lige overdræbe ham her. Shit, læk. Okay, han kommer ud på den anden side. Hvor er du henne? De laver lige episk fight. Lol. Han løber bare væk igen. Han er bangevoks. Ja, lol. Jeg var mygge med meget mad. Det der behøver jeg heller ikke lige her. Hvor er du henne? Hvor er du henne, Anton? Det ved jeg ikke. Læk. Jeg lægger meget. Nej, jeg kan ikke finde dine ting. Hvor var det sådan nogenlunde, du døde? Jeg prøver sådan at finde der, hvor du døde. Ja. Jeg gav mig et chok, mand. Oh my god. Det er en bakke. Eller noget sted. Han har nogle jernskud. Storbus, jeg står hen ved det. Død. Det gør man altså ikke, Anton. Nej, jeg er ikke død. Når du kendt, du dræbte ham. Ja. Hey, jeg fandt dine ting, der. Ja, jeg kan mærke dig, jeg kan mærke dig. Jeg kan se det på mit kompas. Hvor er du? Stille. Jeg er lige hernede. Jeg prøver lige at smide alle mine ting, som jeg ikke skal bruge. Hvor du er? Jeg kan ikke se dig. Jeg er lige i gang med at smide nogle ting, der er. En masse armor og alt muligt shit. Hvor du er her? Nej, ikke pigen. Eller der på frosten er på vej derhen, hvor du er. Hvor er den? Hvor kommer den fra? Ja, op på det der store hus. Det kan jeg ikke se. Det kan jeg godt se. Jeg løber bare ind mod midten. Hvor er du henne? Jeg kan se dig! Jeg kan se en anden løb dernede. Jeg løber ud på en bro nu. Ja, jeg kan se dig. Jeg løber hen til sådan en supply drop nu. Ja, hvad for en supply drop kommer der med? Det er bare sådan et... jeg ved ikke, hvor det ligger. Det er bare sådan en... det er meget tæt på den der bro der. 4,4. Er der allerede? Helt forkerte vej. Ja, 4,4. Hvad står der? 4, 4, 21, 101. Det er langt op. Det er herhenne. Derhenne. Jeg tror sgu allerede, det er taget væk, Anton, for der er kun 4 streger. Der er allerede en, der har fået supply droppet, Anton. Okay. Tak for info, du. Ja, jeg skal lige æde det her. Anton, lad os sikre os at være inde hos midten nu. Prøv lige at kigge til... Ikke det der, jeg vil gerne have det der. Hvad kan den der? Eller ikke det der. Sig lige, hvis der kommer nogen, ikke? Ja.
Altså, der er kun 5 i liv. Og du har du et iron-sværd? Nej, jeg har en iron axe. Hey, Anton, der er nogle kister Men han skal her. dø. Han skal dø, fordi at ham der kan jeg godt dræbe. Dø, din narrøv. Nej! Jeg laggede. Cheater. Ej. Can't believe Anton believer. Leave. Larm. Nå, men så spiller vi bare en til rundt. 51. Jeg har joinet 51. Vi spiller lige en gang til, så skal du prøve at spille det der spil, der hedder Dominate. Det er ligesom Capture the Flag. Hvis du kender det. Too many. Kan du med? Dominate. Okay, er det inde på Mineplex? Ja. Okay. Avoid the deep freeze at all cost. Ja, selvfølgelig. Hvad er den X-man kan? Jeg tænker, hvis man bare stopper frem. Okay, Assassins gør, at man slår 2 gange bedre. Man slår 2 damage mere end det normale slag. Hvor nice. Så kan du dræbe nogen mega hurtigt. Så hvis jeg nu for eksempel... Okay, nej, hvor er du henne? Du er derovre. Jeg står og hopper, jeg er lige bag dig. Ja. Hallo, Lige her. Okay, kom her over til mig. Sådan her. Det kan man ikke. Kom. Vi løber ikke herude her. Dan, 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 dan. Find kisterne. Ja. Nu der. Jeg har ikke fundet nogen endnu. Det er mig. Kom nu. Jeg har fundet en Kom kiste. nu. Kom nu. Jeg fandt. Der skal være en kiste i det her hus. Ellers så flipper jeg ud. Oh my god, det var der ikke. Ja, jeg står lige foran dit hus. Okay, det er dig. Jeg tænkte lige, Han kommer ud nu. En kiste! Jeg hører ikke flint. Sådan der. Sådan. Okay, ham der, han kan godt dø. Bitch. Hvad med at løbe væk? Nej. Nej, ham der. Okay, jeg kommer hjem, og jeg har jo det. En økse! Jeg har ikke noget mad. Kom så nøje! Det bliver så en cool. Yes! Godt nej. Backstep. Hey, vil du have en økse? Nej, jeg har en guldøks. Jeg lagger lige nu. Blandt jeg slår lige noget af det shitet fra alt det her. Hey, Anton, du får lige noget armor. 8 chunks. Ja. Fast. Altså, bagved dig. Off. Nu burde det ikke lægge mig. Ja, okay, godt. Ja, der er nogle bukser. Tusind tak. Dem fik jeg. Dem kan jeg så ikke tage. Det vil jeg heller ikke. What the fuck? Nå, nu fik jeg dem. Sådan der. Læggede bare lige. Ja, jeg har også en bukser. Hvorfor lægger jeg så meget? Det gør jeg også. Stop Mineplex. Jeg skal op i det der skib der. Jeg smed min økse. Hvor dumt. Jeg tager lige den her kiste. Jeg fandt 2 kister. Jeg ved, der er en kiste hernede. Hvorfor er der så mange gange rundt? Ja. Der er intet, der fører til noget. What the fuck? Jeg var bare nede under jorden. Jeg er lige her, Naja. Ja, jeg har det der. Jeg skal op til skibet. Nej, jeg går lige ind i det her hus. Altså frosten. Jeg har ikke mere mad. Ja. Tag noget. Rødkød. Løb. Okay, løb. Og først har jeg også noget brød, hvis du får brug for det senere. Ja, okay. Jeg skal spare på maden. Ja. Jeg tager lige noget brød. Ja, jeg har noget brød selv nu. Men vi skal lige skynde os udenom. Lad være med at løbe derind. Nej, hvad heller. Nej.
Jeg skader ikke så meget som ham. Fuck det. Yes, 200 ting. Ja, Altså, vi har ikke tid til at kigge på ham nu bagved dig. jeg kunne ikke nå det. Jeg døde også. Fuck ham, mand. Jeg tror, det er teamet. Ja. Kom vi lige op. Så spiller vi igen. Nej, så spiller vi det der Dominate, det er sjovt. Okay, så tusind tak fordi I gad med. Håber I husk at komme til at subscribe. Så ses vi igen næste gang. Hej!